pengekort. Det der vil måske faktisk virke, hvis jeg kan få mønten til at lande det helt rigtige sted. Nemlig... Elle belle mig fortælle, pip pap pop, mønten lander i en ruf. Pengekort. Det var ret sjovt. Altså, Clarence, altså, du kan ikke bare spille pengekost. Man skal vide, hvordan man slår systemet. Det er okay. Det var det værd. Nej, jeg vinder den tilbage. Jeg vinder dem alle sammen tilbage. Okay, jeg vil spise de pizzaskorpe der. Lækkert. Hej, jeg er Keith Mac, bassist i Iron Tiger. Hvis du ser det her, er vores band allerede blevet kidnappet. Du er den eneste, der kan redde os. Indkastmønt! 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 Kom så, kom alle sammen. Hvem kan fange mig? Hvad kigger du på? Jeg vil have den fingerfælde, men kloen bliver ved med at tabe den. Det gør kloen altid. Den taber altid alting. Nogle gange må man bare bruge sine egne hænder. Hvorfor stikker du ikke bare dine hænder ind og tager den? Mine hænder er for store. Her, lad mig lige prøve. Tak, Clarence. Skulle det være en anden gang? Bare en venlig troldmandsgestus.